Jeg ved, at vi selvfølgelig er pissehamrende skuffet, når man fører 1-0 til der mangler så kort tid. Så er det altid bittert og indkasseret mål. Vi blev sat under pres. Det må vi også acceptere, at vi gjorde. Jeg synes overordnet set, at det her det er sådan en typisk lokalopgør, hvor man fører 1-0. Man kan ikke finde muligheden til at kan lukke kampen. Jeg synes, vi laver lidt personfejl, og vi glemmer lidt at ture og tage spillet. Så overordnet set, så er det nok et fair resultat. At det så sker på den måde, hvor vi ikke får lukket for indlæg, som vi snakker om, fordi de gerne vil slå det ind. Det synes jeg selvfølgelig er skuffende, og det må vi se på videoen. Og så til sidst, der brugte dem over, vi alligevel at komme op og lægge et pres, og det gør det. Men hey putter, fodbold, det er fandme hårdt. It's very hard to play football, especially in this heat, but it was also hard for the other guys. And der er en ting, der er vigtigt. You must work to the game is over. So is football. And this is, hey, if we should go up, then we must win such a game. But now we have 4 points in 2 games, and now we must prepare for the net. So, prepare also is not to be ill out there. A lot of water, the right food, and all this kind of stuff. Jeg ved ikke, om I har ændret lidt på det, men der var nogen, der så lidt møre ud. Der var nogen, der så lidt træt ud. Siv også var træt. Der var nogen, der var lidt mere træt. Det, der skal fyldes på, dreng. Det er professionelt. Der skal I forberede jer 100% alle sammen. Er vi enige om det? Og det gælder os alle sammen. Okay? Godt. Så er der ikke mere at sige. Vi træner om morgenen. Og vi har reserveholdskamp i morgen eftermiddag. Men det korte lange det er, hey, vi har 4 point i 2 kampe, og det er det, vi tager med som det positive, og så arbejder vi næste uge mod Køge. Er vi enige om det?